aktiv er. Det er udmærket. De gamle dage var udmærket. Ja, karakter 13-skalaen, gutter. 0-3. Det er ikke din skole. Prøv at høre en gang, gutter. Det er absolut det aller bedste, vi har præsteret i denne sæson. Simpelthen, vi blev ved og løbe. Bevægelse. Vi blev ved at spille fodbold, da vi blev 10 mand. Vores disciplin inde på banen var 110%. Det er en fornøjelse at stå og se ude på sidelinjen. Det røde kort, Per, han får 100. Jeg siger det lige med det samme, da der bliver fløjte. Det er en hævn, og det er en kort takning af direkte rødt kort til 50 kroner i bødekassen. Det er sådan på, det er noteret. Og så skal vi have den. Kom, stilling med det, gutter. Det er en fornøjelse, det her. Ja, Roskilde. Nemmer det der værdifald! Lever det for Roskilde! Hey, hey, hey! Ole, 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 hey! Det mangler